Det her, mine damer og herrer, det er den nye Fiat 500. Den er elektrisk, og jeg har kun én ting at sige til Fiat. Mille grazie. Det er så vildt. I er tilbage. Jeg, som havde skrevet nekrologen over den legendariske bilfabrik fra norditalienske Torino op til flere gange, må nu bare erkende, at I er stadigvæk derude. I har det stadigvæk. I kan stadigvæk lave biler. Og det må jeg helt ærligt sige, at det troede jeg faktisk, I havde glemt. Denne her nye Fiat 500, den er alt det, en fuldblods velfungerende Fiat skal være. Den er super charmerende, den er velkørende, og den har visuel karakter i et omfang, så en hel stribe af Armani-klædte italienske landsholdsstjerner ikke kan matche den. Den er tæt på perfekt i forhold til at være en Fiat, og være det, som i over 100 år har gjort Fiat til de bilmærke, vi alle sammen har lært at elske og holde af. Er den fejlfri? Nej, langt fra. Er alle de der italienske fodboldstjerner i deres fede jakkesæt fejlfri? Nej, langt fra. Den er italiener, men den har så meget sjæl og så meget karakter, at I kan høre, at jeg er allerede oppe på de allerhøjeste navler, inden at vi er kommet i gang med at tale om, hvad bilen egentlig kan. Og inden vi kommer i gang med det, så skal jeg lige huske på et par ting. For det første skal jeg huske på, at I skal gå ind på www.kuffertogkørehandsker.dk og tjek mit nye website ud. Det er lige blevet lanceret, og derinde kan du pre-order, som på dansk er forudbestille, den første udgave af Kuffert og Kørehandskers automobilårbog. Ja, YouTube-universet er nu klar til at komme på print. Det er den omvendte verden. Det er som hvis Fiat besluttede sig for udelukkende at lave biler med forbrændingsmotor og ikke elmotor. Men den er tæske lækker. Gå ind, tjek den ud, læs om den og bestil den. Og så skal det handle om den nye Fiat 500. Nej, det skal alligevel ikke rigtigt, for du skal selvfølgelig også huske at følge Kuffert og Kørehandsker på Instagram og på Facebook. Og hvis du er rigtig nørdet og begejstret, så skal du også lige finde vores podcast. Bare gå ind på Google og søg på Kuffert og Kørehandsker podcast. Og så skal det handle om den nye Fiat 500. Og den del af historien starter udefra. Fordi den her bil, den ligner jo en Fiat 500. Men det er faktisk en helt ny bil. Det er tredje generation af Fiat 500. Den første kom i 1957 og var klassikerne, som den her står på skuldrene af visuelt set. Så kom der en i starten af 00'erne, og det er faktisk den, du stadigvæk kan købe i en mildhybrid udgave. Men den her bil er den, du vil have. Den er 6 cm længere end forgængeren, 6 cm bredere end forgængeren og 3 cm højere end forgængeren. Og så fås den her udelukkende med en elektrisk drivlinje. Der ligger en elmotor hernede foran. I basisudgaven yder den 95 hestekræfter, og den vil du ikke have. I den her udgave yder den 118 hestekræfter. Så ligger der batteri hernede. I basisudgaven er det på 24 kWh. Det vil du ikke have, for det rækker ikke til en særlig lang rækkevidde. Nej, du vil have den her med 42 kWh og en rækkevidde på lidt over 300 km. Det var sådan helt basis, altså batteri i bunden, elmotor foran, forholdstræk. Det spiller meget godt. Det er meget rigtigt set. Så er der nogle af de her detaljer, vi lige skal kigge nærmere på. Ikke? Fordi, prøv at sætte her blinklys for eksempel. Ikke? Hvor fed og lækker en detalje af det. Det er en hyldest til det oprindelige blinke arme, som det var på den første Fiat 500. Og på den måde kan Fiat bare noget med at sætte ting i tale fra gammeltid, men som stadigvæk kan have en visuel relevans i dag, og som kan starte den der passion hos os. Og sådan noget som sådan små detaljer, ikke? 500, det er det der Fiat-logo, som skrifttypen er virkelig fra 30'erne. Det er så fedt. Bagagerummet? Ja. Vi ved godt, at der ikke er så meget plads bag en Fiat 500. Det her er på 185 liter. Kan der stå 2 kasser øl? Måske, men ikke meget mere. Det har aldrig været bilens store force, og det er det altså heller ikke i den nye Fiat 500. Indenfor, der er et bagsæde her. Ved I hvad?
Det gider jeg ikke at kravle om på, fordi jeg er med garanti sikker på, at der kan jeg ikke være den. Kommer jeg til at lyde som en doven motorjournalist, kan jeg høre, når jeg selv siger det, så derfor kravler jeg om alligevel. Men godt set, ikke? Ikke meningen, at en nordeuropæer på over 1,80 meter skal sidde herom. Jeg kan ikke være her i hovedet. Min ben kan ikke være her. Jeg kan ikke være her. Bagsædet er... Det er ikke ubrugeligt. Du kan stille tennistasker, skulle jeg til at sige, herom. Og der kan også godt sidde et par børn herom. Men altså, ikke sidde fire voksne i den bil her. Forget about it. Så lad os i stedet for vende vores opmærksomhed mod kabinen. Herom foran på førerpladsen oser denne her bil af, ja, italiensk stil. Det er charmerende, de runde hus her til speedometerbrønden. Eksteriørfarven, som går igen her. Designelementet med den her, der går rundt her, det er faktisk noget, man kan genkende fra den oprindelige Fiat 500. Og så har Fiat jo bare et blik for detaljen, som ganske, ganske få andre bilproducenter har. For eksempel hernede. Kan I se det der? Det der, det er Torinos Skyline, som man simpelthen har lagt ind i bakken, hvor der er induktiv ladning til telefon. En lille bitte fed detalje. En anden fed detalje finder man herovre i døren. Kan I se dernede? Det er oprindelige Fiat 500 fra 1957. Bitte små detaljer. Jeg er vild med det, og det er det, der gør Fiat til Fiat. Hvis jeg så ser på den sådan fra et funktionelt synspunkt, døråbneren, den er elektrisk. Hvorfor? Skal jeg ikke sige. Men i tilfælde af, at den ikke virker, så sidder der hernede en rigtig fysisk døråbner-knap. Fordi, ja, det er italiensk teknik. Det sagde jeg ikke, men det sagde jeg alligevel. Her, retter, pianolak, det kan jeg ikke lide, men det er faktisk det eneste pianolak, der er. Der er en lille smule her, og en lille smule derinde. Og det er imponerende i 2021, at nogen kan lave en bil, hvor der ikke er mere pianolak. Og jeg ved godt, at jeg snakker om pianolak hele tiden, men det er fordi, jeg mener faktisk, at det er en uskik, som skal stoppes. Rattet i bunden her. Det her, det er den højeste udstyret udgave. Og der findes en, der er en lille smule mere udstyret, men det er stort set den højeste udstyret udgave, som har det hele, den store infotainmentskærm. Det er egentlig også kun den udgave, vi talte om tidligere, man ikke skal vælge, nemlig den med en lille batteri og en lille elmotor, som ikke har det. Der får du en mobiltelefonholder her i midten, og det er den, der koster for 190.000 kroner. Nej, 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 det er ikke den, du vil have. Hernede, som sagt, instrumentbordet, det spiller, det er fint. Det er digitalt, multifunktionshalløj, så man kan vælge mellem forskellige visningsformater. Den slags information, du vil have. Her, fysiske knapper, det kan godt være, det er pianolagt på dem, men det er fysiske knapper, det er lige til at bruge. Så er der herinde. Igen, helt, helt fagre ny verden fra Fiat, og det fungerer ret godt. Skifter okay hurtigt, ikke sådan psykopat imponerende hurtigt, men hurtigt nok til, at jeg ligesom kan leve med ventetiderne. Så er der fysiske knapper til dit klimaanlæg. Ned for blæseren, op for blæseren, ned op for varmen. Så her, gearvælgerne, parkering. Back, neutral, drive. Der kommer så godt at tænke mig en drejeknap eller noget. Det er så, hvad det er. Så har man hernede igen fysiske knapper. Her kan jeg vælge mellem forskellige EV modes. Her kan jeg skrue op og ned på min radio. Og her er kopholderen. Jeg var lige ved at hisse mig op, da jeg satte mig ind i bilen første gang, hvor der ikke var nogen kopholder. Men det er bare åbnet der. Så er der plads til en enkelt takeaway cappuccino. Men det er jo også fordi italienerne, de drikker espresso. De går ind på en bar, bestiller en espresso, hælder to poser sukker i, rører fire gange rundt, drikker den ud igen. Det er jo ikke ligesom amerikanerne, de har jo ikke sådan en baljefuld kaffe med takeaway hele tiden, som vi har. Sæder, materialer og sådan noget, det er ikke sådan wow, men det er bedre end en Fiat Tipo. Det er okay til en bil i det her prisleje. Fordi man frapris på 190.000 er det jo ikke verdens dyreste elbil, og faktisk så sådan en veludstyret udgave her koster 240.000 kroner. Og så alt det her, altså rigeligt fint. Sæderne her har noget ret fint. Sæderne her har noget ret fint materiale, og igen, italiensk storytelling. Der er blandt andet vævet plastikrester fra fiskenet, som man har hævet op af Middelhavet, er vævet ind i sæderne. Genbrug. Wow. Kan I mærke det derude? Hvis du er en spæltmor på Østerbro, så bliver du helt blød om hjertet. Åh, så de middelhavsdelfinerne, de skal ikke slås med fiskenettet. Det kan du bare sidde i din Fiat 500. En god historie. Det er godt tænkt, Fiat. Nå, men det handler jo også om, hvordan bilen kører, og hvor langt den kører, og hvad den koster. Så lad os komme afsted, og lad os snakke lidt her om den nye Fiat 500. Den kører faktisk ret godt, og den kører ret frisk. 118 hestekræfter lyder måske ikke i alverden i en tid, hvor selv den mest ligegyldige familiebil snart har over 200 hestekræfter. Men altså, den vejer heller ikke særlig meget. Den vejer 1400 kg, den bil her, og 0-100 eksploderet på 9 sekunder, og topfarten er elektronisk begrænset til 150 km i timen, fordi hvis du kører mere end 150 km i timen i en elbil af den her størrelse, så bliver batteriet pattet
tomt på ingen tid. Og apropos batteriet, padtet tomt, der er en af bilens udfordringer. Nu har jeg lavet den fuldt op 3 måneder i træk. Og hver morgen kommer jeg ud, og så fortæller den mig, at jeg har 260 km rækkevidde. Det er altså noget mindre end de 320 eller 318, som jeg tror præcis det er, at bilen egentlig er opgivet til ved blandet WLTP-kørsel, fordi ved ren bykørsel siger Fiat, at den kan køre 455 km på en opladning. Men jeg har ikke formået at tvinge den op på mere end 260. Til gengæld kan jeg regne med mine 260 km, så det er ikke sådan, at de der biler, der bare lyver dig direkte op i dit åbne ansigt og giver dig rækkevidde paranoia ved at love 320 km om hjemmefra, og så er der kørt 100 km, og så er der kun 135 tilbage på din rækkevidde. Nej, den holder egentlig, hvad den lover. Den lover bare ikke så meget, som Fiat lover, at den skulle kunne køre. Så det skulle lige med i baghovedet. Hvis du har mere end 250 km daglig pendling, så vil du ikke skulle have den her bil, selvom den teoretisk er opgivet til de der 320 km. Og det er også derfor, du skal vælge den lille udgave med den lille batteri, fordi den er kun opgivet til lidt over 200, og så er det realistisk set helt af helvedes til. Men mindre du bare ligger og kører rundt ind i Københavns centrum, så vil du være evig glad for det. Batteristørrelsen er som sagt 24 kWh, 42 kWh, helt sikkert det er på 42, du skal vælge. Den starter med priser på 228.000 for det, der hedder Passion. Men du skal op i en Icon som den her til 238. Og så har du den store skærm, og så har du masser af lækre, alle de her små lækre gimmicks og din induktive ladning. Og så skal vi lige finde ud af, hvordan den kører. Og faktisk så, altså, den kører ret godt. Og den er ret underholdende faktisk. Den er ikke lige så underholdende som en Honda e. Til kan den køre mere end 120 km på en opladning, hvilket Honda E'en kan have lidt svært ved, for den har endnu mindre batteri. Jeg ved ikke, det er ikke en performancebil, så det er ikke en bil, der er bygget til at være sjov, men nogle gange, ikke? Så du forventer en Golf GTI, eller en Volkswagen Up GTI, som er samstedsmændet, den forventer du skal være sjov, fordi den er ligesom, der står GTI på den, og det er den ligesom indikerer, men faktisk nogle af de biler, som er sjove, uden at de på forhånd har lovet, at de vil være sjove, det kan så meget. Det giver dig bare den der positive overraskelse, så vi vil alle sammen gerne overraskes positivt. Og det må jeg bare sige, totaloplevelsen af den her bil har været en stor positiv oplevelse. Fordi kabinematerialer og kvaliteter er over vanlig Fiat-niveau. Det er en elbil. Fiat, de havde fuldstændig overset det der eltog til at starte med. De havde ingen elektrificering overhovedet. Nu er det der med en elbil. Det spiller også. Den kører sjovt. Dens infotainment-system er på det niveau, man forventer af en bil til 240.000 kroner. Der er ikke nogen steder, hvor den deciderede skuffer, som siger, jo, der er ikke noget bagsædeplads, og bagagerummet er også sådan lidt til grin, Henrik. Jo, men det er en Fiat 500. Jeg havde ikke forventet, at der var bagsædeplads til 2 NBA basketballspillere, og det har de heller ikke lovet. Den får sin udgave, en cabrioletudgave, som skal køre senere i år. Det koster 22.000 mere, så kan du køre taget helt ned bagved, hvis du vil det. Fedt, hvis ikke, så er det formodentlig ikke de penge værd. Og så kan du også få den i en 3+1 version, hvilket lyder lidt underligt, men det betyder, at den har en ekstra. Den har fået en bagdør tilføjet. Den her har jo 2 fordøre og en bagklap, men den her får også en bagdør. Hvad du skal bruge den bagdør til, det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Den koster 15.000 ekstra, og så har du adgang til det relativt ubrugelige bagsæde. Så jo, du kan bruge den, når du skal åbne og smide dine tennistasker ind. Hernede i midterkonsollen, der sidder tre forskellige, der sidder en knap, hvor du kan vælge mellem 3 forskellige e-mode indstillinger. Og du kan vælge mellem normal, range, så har den sådan en meget aggressiv. Her kan du vælge mellem normal, det er det, den kører i nu. Så kører den fint, jeg slipper speederen, så tæller den bare, så kan jeg trykke den ned i range. Så når jeg slipper speederen, så bremser den og samler mere aggressivt strøm ind. Det er virkelig godt, når man kører bykørsel, så har man ligesom sådan noget one pedal drive. Og så har den også den, der hedder Sherpa-indstillingen, og det er ren øko. Altså som i, jeg håber ikke altså gå hjem-indstillingen, hvor den slukker for klimaanlægget, den giver dig færre hestekræfter, den gør alt, hvad der står i dens magt, for at presse de sidste kilometer ud af den spænding, du har tilbage på dit batteri. Det er en jammerligt trist indstilling at køre i. Hvorfor den hedder Sherpa, som efter min bedste overbevisning er navnet på de bærer, der hjælper folk op på toppen af Mount Everest? Det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Men jeg kender kun én indstilling, og det er normal, når jeg bare kører, og så range, når jeg kører i by. Det er fint. Det fungerer godt, og ja, når jeg sætter den i Sherpa, så kan jeg godt få den til at vise mere end 360 km, når jeg har lavet den helt op. Men okay, hvem gider køre uden klimaanlægget tænkt? Altså, stop jer selv. Så er der jo den anden lille ting, jeg godt kan lide ved den, ikke? Det er dejligt simpelt at så lane keeping fra. Hernede,
trykker man en gang. Er du sikker på, at du sælger fra? Ja, det er jeg helt sikker på. Og ja tak, så river den ikke i rattet, når man kører. Tak. Prisen, som starter som sagt ved 190, den skal du ikke have. Du skal op i 230-40 stykker. Og så kan det være, du skal have. Så kan du få nogle sikkerhedspakker til, og få noget LED-lyspakke. Det er nok værd at vælge. Og det, der er så fedt, når du køber elbiler og spækker din elbil, det er, at alt det der koster meget mindre end på en konventionel bil, fordi der ikke er afgift på ekstraudstyret heller ej. Så i virkeligheden kan man rigtig hurtigt blive fristet, og så sprøjte udstyr den her, så du ender med en Fiat 500, koster små 300.000. Det er mange penge, men skal vi kigge på, hvad der ellers er i markedet? Altså en Opel Corsa, eller en Honda E, eller en Peugeot 208, de løber også lynhurtigt op i 300.000. Man kan sige, hvis ikke du har brug for bagsædet, så vil jeg vælge den her Fiat 500 over de andre, fordi jeg synes, den er så yber charmerende. Der er dog nogle udfordringer. Der er hjemmeladning, det er fint, 11 kW, så kører det. Hurtigladning, så kan den kun lade med op til 85 kW. Jeg har ikke selv haft lejlighed til at hurtiglade, men jeg kan se, at da FDM Motor havde den her selv samme bil og forsøgte som hurtigladning, så kunne de ikke på en lader, der kunne levere langt mere end 85 kW, få den op og lade i nærheden af de der 85 kW. Så nej, det er ikke pendlerbilen til dig, der bor i Sorø og kører til København hver dag. Nej, det er pendlerbilen til dig, der bor i forstederne og kører ind til storbyen, og dig, der kører rigtig meget i storbyen. For den her bil, det er den perfekte storbybil. Prøv nu at se her for eksempel. Nu skal jeg lige sikre mig, der ikke kommer nogen. Det gør der ikke. Prøv lige at se en venderadius, den har. Den her bil, den kan jo, altså, den kan køre rundt om sig selv. Den skal bruge ingen plads på at vende. Det er fantastisk. Det er sådan en kvalitet, du bare sætter helt vildt meget pris på i byen. Ligesom du sætter pris på dens snappe acceleration fra 0 til 70 km i timen. Og dens relativt korte længde, fordi ja, der er ikke noget bagsæde. Men den plads, knæplads, som bagsædepassageren skulle have brugt, den er erstattet til, parallelparkeringskvaliteter, hvor den skal bruges så meget her kortere end en anden bil i klassen. End for eksempel en Peugeot 208 på lige at møffe sig ind i en parkeringsbås. Bybilskvaliteter. Så det her er formodentlig ikke bilen, du skal køre til Jylland i. Så det er elbilen til elbilisten, som ikke har lyst til at køre til Alperne eller Jylland, eller fra Jylland til Sjælland. Det her det er elbilen til elbilisten, der sjældent kører mere end 200 km på et døgn, og som har den som bil nummer to, og som bare forstår den der charme, der er ved Fiat. Og ja, jeg kan godt have noget hurtigladning, der er virkelig sparket røv, ikke? Men jeg må også bare indrømme, at som person og som bilentusiast, og som, altså jeg falder for dens køreegenskaber, som jeg synes er ret gode. Jeg synes, den kører sjovere end en Opel Corsa eller en Peugeot 208. Så kan jeg bare godt lige sidde og se på det i tæsk. Jeg elsker at kigge ned på min induktive lader og se, hvad hedder det, tårnene fra Torino tårne sig op. Eller vide, når jeg kigger ned, så er der et lille billede af en Fiat 500 fra 1957. Det er bittesmå dumme ting, men det er det, italienerne kan. De kan sælge historier, drømme, charme, og det er det, der gør, at jeg falder for den her bil. Men det gjorde også det, der gjorde, at jeg faldt for den lidt jammerlige, forældede mildhybrid Fiat 500, jeg havde for et halvt års tid siden. Den var fuldstændig sat på teknologi, og det er den her altså ikke. Det her er en elbil, som elbiler skal være i 2021, og det er derfor Fiat er tilbage, og det er derfor, der skal lyde et gigantisk grazie mille fra det sydlige Sjælland, hvor den her biltest bliver foretaget, fordi hey, velkommen tilbage i kampen Fiat. Godt at se jer. I har været savnet.